New Business Models in Manufacturing is a project targeting small and medium-sized manufacturing companies with growth potential. By joining the project, companies receive counseling from private consultants to rethink their business models and ensure their continuous growth. The counseling will usually focus on topics such as production optimization, lean manufacturing, customer relations and sales, organizational development, and new concept and product development. Projektets fundament er 2 udarbejdede rapporter, hvor det er sådan, at man har undersøgt de virksomheder, der som under krisen har været mest succesfulde. Og der har man fundet ud af en række forskellige emner, hvad der gjorde, at de kom igennem krisen. Og det er sådan det, man prøver på at videreføre til en hel række af produktionsvirksomheder i Region Midtjylland. Det overordnede formål med projektet er at styrke virksomhedernes strategiprocesser, så at de bliver gearet mod vækst, og de kan øge deres eksport og få optimeret deres produktion eller salg eller organisation. The project recruits manufacturing companies primarily through local business councils. Afterwards, the company takes part in the project's first phase, called initial counseling. This is a 1 to 2 hour meeting with the aim of clarifying the company's growth ambitions, growth potential, as well as any barriers to growth. Phase 2 in the project is called Base Camp and is a 1-hour dialogue session. During the session, the company meets a panel of experts from higher educational institutions and business associations. At the end of the base camp, the company is matched with a relevant private consultant who, together with the company's management, will develop the company's growth strategy. Phase 3 is a strategy workshop with the selected private consultant. The aim of the workshop is to plan the company's growth strategy and discuss tools for its implementation. In order to implement the strategy suggestions outlined in Phase 3, the company can continue with group consultancy, together with 4 to 10 other companies. The group is organized around a relevant topic within business development, and the group meetings focus on sharing experiences on how the strategy implementation is progressing. Another option for the company is to continue with individual consultancy. The focus of the meetings with the private consultant is implementing the company's growth strategy. The project has already involved more than 160 manufacturing companies in Denmark. Jeg synes, at Basecamp er en fantastisk mulighed for en lille virksomhed som vores. Det at få lov til at komme ind og fremlægge noget af det, som man brænder for i sin hverdag, og få noget modspil på det og blive stillet kritiske spørgsmål til det, man sagde, det synes jeg egentlig var rigtig positivt. Det vi har fået ud af at være på Basecamp er, at vi har fået skabt kontakten til de her konsulenthuse, som er specialiseret i at hjælpe sådan nogen som os til at komme videre med et projekt. Og til løsningen af vores udfordring med at finde den rigtige emballage til vores akvarieplanter, der tror jeg, at det scenarie, som vi nu har sat op her med Basecampen, det giver rigtig mange muligheder for os, at vi finder den rigtige løsning. Årsagen til, at vi gik i projektet, var, at vi ved, at vi har nogle udfordringer omkring en fremtidig udvikling, som vi gerne vil styre. Hvordan vi lige skulle håndtere selve opgaven og få styr på det, det har vi ikke så stor erfaring i. Vi kunne få hjælp fra kloge folk, som har erfaring med lige præcis de udfordringer, som vi står med, og som har prøvet det før, og som kunne guide os igennem en styret proces. Vores konkrete udbytte af workshoppen var, at vi fik gennemgået vores værdier, vores målsætninger, vores mission og vision, og blev sådan ligesom helt klar i spyttet på, hvor det er, vi skal hen af. Vi fik også udarbejdet skelettet for de handlingsplaner, vi vil sætte i gang, og er i gang med at arbejde på nu, som så udmønter sig i konkrete delhandlinger og mål og KPI-opfølgninger. Og det var simpelthen hele skabelonen for det arbejde, som vi ligesom arbejder fremadrettet. Det var resultatet af projektet. Det at tilmelde sig FIF-projektet var en mulighed for at få noget støtte, noget opbakning i forhold til vores produktion. Vi laver whisky, det kan vi godt, men hvordan processen er, det vidste vi ikke ret meget om. Jamen det med at få den eksterne konsulent ind var enormt spændende. Det var lige præcis, hvad vi havde forventet. Få nogen ind, som så på vores produktion fra en helt anden måde, gjorde, at vi udvikler os selv rigtig meget. Det vi konkret har fået ud af at have de her 2 konsulenter på besøg, har været, at vi nu kan gennemgå vores produktion på ny. Vi har fået en plan fra deres side
den måde, de har set på projektet, vores produktion, kan gennemgå den og sammenligne den måde, vi har det i dag, og så højst sandsynligt kunne implementere det og få rigtig, rigtig meget ud af det på sigt. Vækstgruppeforløbet valgte vi for at så fokusere på salg og marketing av nogle nye produkter, som vi er klar til at gå på markedet med. Og samtidig så har vi fået en ny produktchef, som har været del i det her forløb. Igennem vækstgruppeforløbet fik vi en god sparring fra de andre virksomheder i netværket, plus de forskellige konsulenter, som vi arbejder med. Og konkret så sitter vi her bagefter med en handlingsplan, som vi så kan føre ud i livet. Vækstforløbet valgte vi så for at fokusere på hele virksomheden, for at sætte hele puslespillet sammen og se på vores totale strategi. Og her var det jo vigtigt for os for at få nogle arbejdsværktøj til at arbejde hele igennem, og også få sparring og blive udfordret på de forskellige elementer, som vi arbejder med. Vi sitter med en fælles strategi for Bollerup Jensen, plus en klar handlingsplan for i hvert fald 2016 og en mere overordnet plan for 2017-18. Med baggrund i de erfaringer, vi har omkring projektet, så kan jeg helt klart anbefale andre at bruge den metode og den metodik, som der er brugt her. Man kan få hjælp og vejledning, uden at det stikker helt af i omkostninger, fra en Ole, som kan udfordre en lidt, hvis man har mod på at blive udfordret. Det kræver det, og det skal man have lyst til. Vi har været glade for det og bruger det også fremadrettet. The project is coordinated by Via University College Denmark and financed by the European Regional Development Fund and Central Denmark Region.